Hej, det er Marianne Barsindal. Vi skal i dag prøve at se på at lave nogle Halloween-kort. Det er ikke kun Halloween, det er faktisk også et grundkort til lige præcis den model her, altså hvor vi har noget lys inde bagved. Og kortet kan klappes sådan sammen og ligge sådan, og der kan være et skrivefelt på bagsiden. Den her, den er lavet med en stencil. Orange er jo lidt af farverne i Halloween-temaet, så jeg er ikke vildt begejstret for orange, men det er så en helt anden ting. Det kan da være dem, der har som yndlingsfarve. Men der er så brugt en stencil til at lave mursten. Sådan at det ikke bare står i orange. Den vi kommer til at arbejde med, det bliver den her. Her har vi brugt en embossing folder til at lave strukturerne, og så har vi så kørt noget distress oxide ovenpå. Og igen et lille fyrfadslys lukket sammen, og hvis man vil, så kan man så have et skrivefelt bagpå. Der er jo masser af andre muligheder. Som sagt, det her det kunne laves til et grundkort, og så kunne man bruge det til alle mulige andre anledninger. Det er lidt hyggeligt med, at der er vellum, og man kan se ligesom ind i stuen her. Det kan man jo også gøre, når vi når til jul med en lille nisse, eller ja, nogle fødselsdagsflag, eller et eller andet. Der er masser af muligheder. Der er ingen, der siger, at det skal kun være til et Halloween-kort. Hvis I bryder jer om det her, som vi laver, så må I meget gerne like vores video, dele den, abonnere på os ikke mindst, og I må meget gerne kommentere og komme med spørgsmål. Men det her, det er selve grundkortet er lavet i Inkscape, så vi springer ud herfra og smutter over på Inkscape. Så har vi fået åbnet for et nyt dokument i Inkscape. Og det første, vi skal lave, det er selve grundkortet. Så vi går over og vælger herover en firkant. Markerer den og beder den om at være 105 i bredden og 290 i højden. Så siger vi, at den gerne må ligge helt oppe i hjørnet, så vi kan lave nogle hjælpelinjer, som vi kan målsætte. Så vi siger 0. Og 0. Så lægger den sig op, så vi kan gøre brug af tallene på vores lineal og vores hjælpelinjer. Vi har brug for, at der skal ligge en hjælpelinje lige her på midten. Så ser vi, hvor præcis vi ramte. Vi ramte ikke præcis. Vi skulle have det halve af 205, så det vil sige 145. Men det var tæt på. Og siger OK. Så skal vi have lavet en, der ligger i midten her af det stykke, så det vil sige 145 divideret med 2 plus 145. Vi kan også gøre det på en anden måde. Vi kan markere kassen, vi lavede, den rektangulære. Og så kan vi sige, at den skal blive til objekt, så vi kan sætte noder på. Når vi har gjort det, så kan vi markere de to og sige plus en node, og så kan vi markere dem der og sige plus en node. Det vil sige, hver gang vi plusser en node, så ligger den så lige præcis i midten af de to noder, som vi har markeret. Så vi kan gå ned og vælge at lægge en ind her, altså en hjælpelinje ind på den node her. Og jeg skal lige have fat i hjælpelinjen, og så skal vi lige have noden på. Og skal jeg lige have fat med min hånd og flytte den ned, så den ligger lige præcis i midten af den node. Så nu ved vi, at der har vi en halvering af det stykke, som vi har her. Der skal lægges nogle bukkelinjer ind. Det vil sige, at de skal ligge i lag 2, så vi går op og tilføjer et lag.
det var 2 og tilføj. Går vi ind med vores tegnredskab. Sørg for, at snap herop er aktiveret. Og så lægger vi en streg herfra. Lige der. Lægger en streg her. Og dertil. Den passer jo lige i bredden, så den kan vi lige så godt duplikere. Og lægge ned på hjælpelinjen, hvor den næste bukkelinje skulle være. De to her, de skal ligge i lag 2. Så jeg markerer dem og siger flyt til lag, og de skal ligge i lag 2. Flyt. Sådan. Så ligger de, hvor de skal. Så skal vi have lavet hul her, så vores fyrfadslys kan gå op imellem. Vi skal have en, der er 30 mm væk fra bukkelinjen. Så det vil sige 145 plus 100 plus 30, det giver 175. Så vi skal lige have den her markeret og sige 175. Og OK. Så ligger den rigtigt. Så skal vi have 2 bukkelinjer ind her med 15 mm fra yderkanten fra begge sider. Det vil sige, at den første, den skal ligge på 15 mm. Og nu er det jo så x-aksen, vi arbejder i, så vi siger 15. Og OK. Og vi skal have en herovre, 105 minus 15, den skal ligge i 90. Og OK. Så har vi, at vi kan sætte punkter ind her, her og her, for at få klippet det stykke ud her imellem. Så nu har vi jo sat noder på fra før. Vi havde jo lavet den, været oppe i sti og sagt objekt til sti. Så det vi kan gøre nu, det er, at i første omgang går jeg ind og forstørrer, så I kan se, hvad jeg laver. Jeg klikker en node på her, og en node på her. Så klikker jeg en tilfældig node og en tilfældig node. De noder her går jeg op og ligger herop. Og det gør jeg også med den i den her side og ligger den op. Så nu har vi både bukkelinjer og udskæringer til det, vi skal bruge. Så det her går jeg lige ind og siger, at jeg grupperer. Så kan jeg nemlig flytte det til side. Herinde har vi vores udskæring. Den kommer til at gå sådan. Og så har vi vores 2 bukkelinjer. Så det er, som det skal være. Nu er jeg gerne af med de her hjælpelinjer, så jeg går i redigere og siger, at jeg gerne vil slette mine hjælpelinjer, så de ikke forvirrer noget. Nu har vi fået slettet vores hjælpelinjer, så skal vi have kaldt et vindue ind. Det vindue, det er et, vi har brugt tidligere. Det er det, vi lavede, da vi lavede kortet, hvor vi havde broderi i. Så det går jeg lige ind og importerer. Så er vi fri for at starte forfra igen. Og åben. Og OK. Så har vi selve det, vi skal bruge til sprossen. Vi skal faktisk have et kort ind, som ligger i samme størrelse, som det halve af det kort, vi lavede før. I højden, så vi tager 105 i bredden og 145, det er det halve af de 290. Det her skal vi bruge til at lave sprosser i vinduet med, men vi skal have også brug for en, som vi kan klippe hul her i, så vi har et vindueshul.
Så det vi gør her allerførst, det er, at vi duplikerer lige den her. Når vi gjort det, så går vi ind og siger, at vi gerne vil have lov til at forskyde dynamisk. Går ned i vores noder, og så får vi kun en enkelt node på. Trækker en lille bitte smule ud. Ikke meget. Det vi har brug for her, det er en figur, der tilsvarer vores vindue her. Det er ikke planen, at der skal ligge sprosser på siden. Det kommer kun til at være på, eller på det kort her. Det kommer kun til at være på selve det vindue, som vi limer udenpå. Så det vi har brug for, det er faktisk at gå ind og sige, at vi duplikerer den her. Så går vi ud og siger, at vi laver en dynamisk forskydelse. Sætter node på. Og så trækker vi den ud, indtil at den er blevet, man kan se, jeg har, der er lidt herude, så jeg tror, vi lige trækker den ind igen, og så siger, at der, hvor den laver de små fætter her, dem sletter vi bare bagefter. I kan også se. De små, jeg snakker om der, at det der, hvor vinduerne, hvor sprosserne er, der går den ind og laver dem, men dem kan vi bare sætte noder på, og så slet, og det er det, der bliver planen at gøre her. Det samme gør sig gældende her for oven og for neden. Så når vi nu har den størrelse her, så går vi ind og siger, at det er objekt til sti, og så sætter vi noder på, og så kan vi få lov at slette de her ekstra noder, og så markerer vi de to noder her, og siger, at de skal være lige. Vi gør det samme over i den anden side, sletter dem her. Delete, og siger vi, at de her, de skal være lige. Sletter dem her. Og de skal jo bruge. Men det er foroven, men det skal den ikke her for neden, så de her, de skal være lige. Markerer dem og gør dem lige. Så går vi op igen i dynamisk OSD og dynamisk forskudt. Men den her gang går vi så indad, så den stadigvæk holder facon, og så går vi ind og rammer størrelsen. Det har vi nu, og nu kan vi så tage fat i den og flytte den over. Jeg skal lige se, om vi har den rigtige størrelse. Den er 80. Det vil sige, at den er faktisk lige rigelig bred. Jeg vil gerne have, at den her den kun er 65 i bredden og 100 i højden. Så jeg gør lige det, jeg siger fortryd til at flytte den. Ctrl-Z. Og så markerer jeg begge dele, altså både den første af vores vindue, og så den, vi har arbejdet med nu. Og så går jeg ind og siger 65 i bredden og 100 i højden. Så har den størrelse, jeg gerne vil have. Tager fat i den og lægger den over. Markerer de to dele her og går ind, så hvis der at I ikke har jeres align til at ligge herover, så går I ned og vælger at justere fordel. Og når I har gjort det, så siger I, at den skal være vandret centreret. Lodret centreret, sorry. Så der er lige langt ud til siderne. Så skal vi have den her til at klippe hul. Så vi markerer begge dele og går i sti og siger forskel. Nu ligger den her, og vi kan flytte den til side. Den her skal vi faktisk bruge to af, så det kan vi lige så godt gøre med det samme og sige duplikere. Og så har vi to. Den her vil jeg gerne have lavet smallere i sprosserne. Så det vi gør allerførst, det er at vi markerer
her og siger 1, 2, 3. Markerer den her. 1, 2, 3. Måske endda skal vi gå ned og sige 5 i stedet for. Tror jeg, vi gør. Og så vil jeg gerne have midtersprossen. 1, 2, 3. Her er jeg nødt til at gøre det fra begge sider. For så bliver det skævt. Altså der bliver der for mig til den ene side i forhold til den anden. 1, 2, 3. Så den her den blev så ikke lige, for jeg sagde jo 3 på begge sider, men kun 5 her. Så jeg tager lige og markerer igen og beder den om at trække en yderligere. Og det er med piletasteren, jeg gør det. Det er ikke sikkert, at I arbejder med samme interval, så det kan være, at I skal vælge at kun gå 2 eller 3 gange. Det må I lige kigge, hvordan det tager sig ud. Så har jeg jo brug for, at den her den har en ramme. Så jeg gør det, at jeg duplikerer igen. Duplikerer. Og jeg går i sti og siger dynamisk skub ud. Eller forskudt. Går over i mine noder. Jeg har kun én node at arbejde med nu, men det har man, når det er dynamisk forskudt. Og ved det, at de er blevet det smallere i sprossen, så forsvinder de meget hurtigere, det der ligger indeni. Skal jeg lige finde ud af, hvor bred jeg vil have den. Er det? Ja, det er nok der, jeg tænker. Når den så er markeret, som den er nu, så går jeg i sti, objekt til sti. Går i noder, og så skal vi lige have fjernet de her, som vi skulle før. Dem her, dem går vi lige ind og siger det lige til. Fortæller, at det der stykke, det skal være lige. Siger det lige til dem her. Og fortæller, at vi gerne vil have det stykke lige. Her siger vi bare delete. Det vil vi ikke have, at det skal blive lige. Den her vil vi gerne slette. Og vi vil gerne have det stykke lige. Så har vi vores vinduesramme, som der bliver skåret ud for sig selv. Som kan efterfølgende. Vi skal lige have markeret begge dele. Og have dem grupperet. Markerer begge dele og siger grupper, og så kan jeg lægge det over og lime det fast herovre på. Så det kommer til at passe. Så skulle vi også lige have lidt pynt ind bagved. Og jeg har fra tidligere en heks og nogle flagermus, så dem vil jeg lige gå ind og importere og få dem til at passe i størrelse. Så jeg siger importere. Og åben. Og OK. Så de er jo nok lige rigeligt store til, at jeg skal stå herinde bag vinduet. Så det, jeg lige skal allerførst, det er at afgruppere. Jeg skal lige finde ud af, hvor stor heksemutter hun skal være. Lægger hende lige i et lag under. Sådan. Og så skal vi lige have hende passet ind i størrelse. Det kan godt være, at jeg går ud af proportioner med hende, for at få det til at se rigtigt ud. Bliver hun lidt tyndere. Men jeg skal jo ligesom have hende til at passe ind bag vinduet, så man kan se hende. De her. Ups. Ctrl-Z. Den her vil jeg faktisk gerne lige kunne se i en anden farve. Giver jeg den farve nu? Så sker der ikke ret meget.
Det gør der ikke, fordi at jeg bare har kopieret det. Jeg skal have klippet hul, for at jeg får det lov til det. Så jeg siger lige afgrupper. Og så ligger den her i øverste lag, for den lavede til sidst, så den ligger jeg lige i nederste lag. Går jeg ind ligesom før, markerer begge dele, går i sti og siger forskel. Hvis jeg nu går ind og markerer den her og giver den farve, så vil vi se, at der kommer farve på. Ja, det gør der så ikke. Og det gør der ikke, fordi at den er nedtonet fra noget, jeg har lavet sidst. Så jeg skal lige op og sige 100% her. Men så kom farven også. Ved det, jeg har lagt den her i bunden, så vil jeg bedre kunne... Og det har jeg så ikke fundet ud af at arbejde med den, det er lige det der med de rigtige rækkefølger. Så vil jeg kunne se, hvordan den tager sig ud bagved vinduet, når det bliver sat i. Så jeg går lige ned og gør den en smule mindre. Jeg tror, det bliver sådan der, hun kommer til at stå. Jeg vil gerne se noget af hendes kost. Når hun er skåret ud, så man kan se, det er en heks. Jeg sætter lige noder på her. For jeg behøver ikke at have de her noder på. Så jeg går ind og markerer dem og siger delete. I kan også bare skære det ud, som det er. Det betyder ikke noget, men det var lige for at få et helhedsindtryk. Ja, det tror jeg passer meget fint. Så det vil sige, at den her kommer jo til at ligge bagved. Og den ligger i en anden farve igen. Og så ligger... Sådan. Og så kommer der nogle flagermus på. Og I kan også se, at de ligger i en anden rækkefølge, som skal jeg lige op og sige øverst til. De må ligge i øverste lag, og så tænker jeg, at vi sætter nogle flagermus på herop. Og den skal også i et lag ovenover. De er måske, er de for store? Ja, jeg tror, vi gør den en mindre i hvert fald. Sådan. Sådan der vil vores kort komme til at se ud, når det er færdigt. Og det tænker jeg egentlig er meget fint. Så vi skiller lige ad igen og siger, at de her, de skal være sorte. Den her, den skal måske være brun, og så har vi den her i sort. Det her og det her er jo det samme. Der bliver lagt en på hver sin side, der kommer noget vellum imellem her. Altså noget vellum på. Og efterfølgende smider vi vinduespartiet ovenpå. Så skal vi sørge for, når vi limer heksemutter fast, men det kommer vi til, vi viser, når vi gør det. Så skal vi lige sørge for, at den at vi ikke rammer lim udenfor på vellummen, for det kan ses. Vi må kun enten ramme meget fint på sprosserne, eller indvendigt, der hvor hun går ind og laver et overlap, altså her. Måske bedre se det hernede. Der hvor hun kommer til at lave et overlap i forhold til hullet, der må vi lime det fast. Det man så kan gøre nu, det er, at man kan lave en, enten kan man lave en sprosse her, altså skære det med det samme, en sprosse her til at stoppe kortet, når det kommer op og stå. Eller man kunne lægge nogle rinsten eller et eller andet til at stoppe det med. Men for lige at få
få lavet det færdigt, så man ikke, hvis ikke man har rindsten, så går vi ind og siger, at vi laver nogle tynde bjælker her, som vi limer oven på hinanden, 1-2-3 stykker, for at få dem til at have en lille smule højde, der kan stoppe kortet. Så vi siger, at den skal være en bredde på hele kortets bredde, det vil sige bredden på 105. Og så kan vi sige, at den skal have en højde på 8. Dem skal vi så bruge 3 af oven på hinanden, så vi duplikerer og duplikerer. Så har vi vist alle delene, vi skal bruge til at lave kortet. Vi skal sørge for, hvis vi kalder det hele ind på én gang, at tingene ligger i forskellige lag. Så det vil sige, at vi er nødt til at tilføje nogle lag. Så vi går i lag og siger tilføj lag. Lag 3. Det bliver den her. Flytter vi den til lag 3. Den her flytter vi til lag 4. Tilføj lag. Tilføj. Marker den. Så siger flyt til lag 4. Og flyt. Der var 3, ja. Jeg var lige ved at tro, at jeg ikke havde fået lavet 3, men det er der. Så det vil sige, at vi mangler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lag nu, og vi for at kan flytte det hver for sig. Så vi tilføjer lag 5. Og det kan vi kalde den der. Flyt. Og så skal vi have tilføjet lag 6. Og vi tager den her og flytter til lag 6. Den her kommer i lag 7. Og flyt. Og lag 7. Heksemutter får lag 8. Vinduet får lag 9. Der var det. Lag 9. Og så har vi 10 og 11. Tilføj lag 10. Og der bliver den ene af flagmusen lagt. Flyt til lag 10, og så har vi lag 11 her. Så har vi mulighed for at kalde det hele ind på en gang, og flytte det alt efter, hvad farver vi vil have tingene i. Flytte det fra vores skæremåt, alt efter, hvordan vi vil have til at ligge, om vi har nogle rester, eller hvad vi har, når vi har lagt tingene på måtten, som vi skal have brugt. Så nu kan vi flytte rundt med, som vi vil. Det vi lige gør nu, det er, at vi lægger det hele oven i hinanden. Inde på skærefladen. Og så gemmer vi det. Så ligger det hele indenfor, og vi siger gem som, og det bliver, det kan blive på skrivebordet i første omgang, ny
mappe, og så skriver vi Halloween. Jeg vil helt sikkert også gå ind nu, så for at vi lige skal have det her gjort nu. Men jeg vil også gå ind og kalde det her for et grundkort, hvor jeg bare gemmer vinduesprossen og vinduerne og grundkortet for sig selv, så jeg har et grundkort, som jeg kan lave et julemotiv eller påskemotiv eller tillykkemotiv, whatever, bagved. Men her tager vi så bare lige... det går da godt. Og gemmer det for at kan kaste over på scankorten og komme til at arbejde med det videre deroverfra. Men når vi har fået det her skåren og fundet ud af, hvad vi vil gøre med det videre, så vender vi lige tilbage, så I kan se, hvordan vi samler det. Så har vi lige været omkring scankorten og fået skåren vores filer ud. Ydermere så har jeg lige brugt en embossing folder til at få lavet lidt mursten. Jeg tænker, at de mursten, de godt må have lidt farve, så tager lige lidt distress her og kører den lige så fint henover, så de tager imod farven. Og den tager jo så imod på de forhøjninger, der er i forhold til min embossing folder. Lige have noget at holde med, så jeg ikke sætter fingre ned på og får fingeraftryk på. Det er der ikke nogen formål med. Det her, det behøver ikke at være så jævnt. Det må godt se lidt rustikt ud til sådan et kort som det her. Så tror jeg lige, vi lader det ligge og tørre, mens vi lige laver noget af det andet. Væk med den. Og så lægger vi lige den her til side. Så jeg lige skulle tørre af her, så vi ikke får det hele grættet ind i grå farve. Igen, så tænker jeg, at det her, det må godt have en sådan lidt rustik udseende, i stedet for at være sådan helt fin ens farve, så vi giver det lige lidt farve her. Ydermere så har jeg tænkt mig at lige krasse lidt i det, sådan at det ser lidt flyndet ud. Eller først tager vi lige det her. Og det kan være lige, når det ligge og tørre, så det ikke flosser mere, end jeg egentlig har lyst til, det skal. Så den der vi også lige ligge lidt. Og det var også en distress, vi brugte, upside, vi brugte her. Så skal vi lige have fundet de her ting frem. Væk med den. Og så har vi noget, der er skåren herovre. Den her havde jeg plan om lige at kratte kanterne på vinduet med. Det her, det er de tre, der skal danne en kant, så kortet kan stå. Så tror jeg lige, vi starter med at lime sammen. Så det, og grunden til, at jeg lige tager tre, det er så for, at jeg får det tykkere lag, som kan holde på kortet, når det står. Første lag.
så får det lige en tur mere. Så blev der 3 dage her. Så de holder lige meget godt sammen. Så skal vi jo have vellum imellem de 2 lag. Der, det er bagsiden. Er der, hvor vi har murstenene her. Kommer så en bagside på, så vi ikke ser alt det der vellum og ting og sager, der bliver skåret. Eller limet på. Så vi har lige brug for et stykke vellum, som skal være større, lidt større end vores vinduesramme. Jeg skal lige have min saks. Så tager vi det. Og når vi arbejder med vellum, så skal vi jo passe på ikke at få lim på. Ud på selve vellum. Det må faktisk kun være på den del af kortet. Nu fik jeg det lagt ned oven i noget farve her. Det kan godt komme til at gå. Jeg skulle lige tjekke, at det kunne det. Jeg tager min mursten. Og sørge lige for, at den klat, jeg fik lavet derop, den ikke bliver synlig. Så jeg kører noget lim på her. Og som sagt, så vil jeg gerne have, at den klat, jeg lavede der før, den ikke bliver synlig. Og det gør den så heller ikke nu. Og her er det så, at vi til sidst lægger den her over, når vi har fået lige vores heksemutter på. Jeg tænker, hun skal stå her, så man kan se hende her igennem. Og efterfølgende kommer vinduesrammen så på. Skal vi have vellummen til at sidde fast, inden vi går videre. Så. Hvis jeg vil have hende til at kigge den vej, så skal vi jo så vende den vej her. Det der er jo ikke meget der. Jeg må ikke få lim anden på de steder, som bliver dækket af min vinduesramme og af kortet i sig selv. Så jeg er nødt til lige at lægge noget på her. Men når nu vi lægger den sidste på, den grå på, så holder den jo på det. Så det skal nok gå. Men jeg kan også se, at der er ikke meget, der fæstner her. Jeg kan også, når jeg først har fået sat vinduesrammen på, kan jeg også lige gå ind og lægge nogle klatter der, hvor vinduesrammen er sådan, som man... Der var jeg lige ved at få en klat på. Så vender hun sådan. Så vil jeg gerne have vinduesrammen til at ligge her. Men som sagt, så vil jeg godt lige have, at den ser en lille smule flyndet ud i kanten. Altså så den ikke ser så pæn ud. Det er jo et heksehus, vi arbejder med lige nu. Så det skal ikke være for pænt. Så jeg krasser lige lidt i det.
Her kunne man også, hvis man ikke er i besiddelse af en til at græsse med, så kunne man også tage sin saks, og så græsse det op med den. Hvis man synes, det er rar, så gør man det. Her kan det være lidt svært at komme ind imellem. Men må det ikke det går. Skal jo helst ikke have det revne i stykker. Kunne godt tåle lidt mere. Den skal vi så have sat på her. Jeg kan se, der er fin forskel på, at det ikke er, ser så ens ud i strukturen nu, som selve kartonen gjorde før. Og igen, så er det med forsigtighed. Her, hvor jeg skal have til at nå ned på velummet, fordi det skal helst ikke komme ud. Det kan tydeligt ses, hvis vi får limklatter ud på. Så jeg retter lige lidt ud her. Så tænker jeg, at det kommer til at sidde der. Så skal jeg lige sikre mig, at jeg ikke har lim på fingrene. Og nu kan jeg jo godt, hvis det er, jeg vil, lige give hende en lille klat her, og igen, jeg passer lige på, at jeg ikke kommer til at give for stor en klat, som så bliver synlig på den anden side af velummen. Det var første del af showet. Så skal vi lige have et par flagermus på. Der kunne jeg jo så lige med den lille smule lim, jeg fik på der, der kunne jeg jo så lige sige, at den godt må bo der, og den må bo der. Det gode ved det her, når jeg laver sådan en limklat og sætter noget andet ovenpå, det er jo, at der er kun mig selv, der ved, ja, og så jeg selvfølgelig, at der er hverden limplat derunder. Og så får vi lige en på her. Det var den del af det. Så vender jeg lige rundt. Og så dækker vi med den her, og den gør så også det, at den er med til at holde på plads. Det skal vi lige helt ud til kanten. Også udenfor, kan jeg se.
skruet lige bagstykket på her. Så bliver det mere færdigt, og det holder også, som sagt, på heksemutter, der jo ikke kunne få så meget lim på grund af vellummen. Så langt, så godt. Så har vi også en side her, som vi skal have bukket. Og vi skal have, jeg tænker, at vi sætter et skrivefelt på den her, og det gør vi her på bagsiden. Der er jo ingen, der siger, at det skal være i kort. Det kan også bare være noget, der står til pynt, men i sig selv er det en god idé lige at give det lidt afstivelse, sådan at det bedre ligger fladt ned, når det står på et bord. Så har vi skrivefelt bagpå, hvis vi vil have det til et kort. Vi skal have de her bukket, så vi kan se, hvor vi skal lime til. Gå helt op til kanten. Den her, den kommer jo til at stå sådan her, så vi skal have det for oven op til bukket herop, altså foldelinjen. Og så skal vi ned og have fat i de to ben, som vi lige har givet en lim. Åbner lige. Og sørger for, at det kommer til at ligge ned til. Så vil vi kunne sætte vores stopklods her. Og lime den på. Så giver jeg lige en markering på, at det er der, jeg gerne vil have den. Og giver den noget lim. Sætter den helt ud til kanten, for den er jo lige præcis de 105, som kortet ligeledes er. Så den kan komme helt ud og ligge til kanten. Så er vi færdige med det. Vi kunne pynte med noget hernede, hvis vi ville lave et lille græskar, gøre et eller andet. Der er jo plads til fantasien. Så det, jeg tænker, det er, at vi faktisk er færdige med det nu. Der vil jo så komme et fyrfadslys af de elektriske, vel og mærket, til at kan stå her om bagved. Det kan I se her, at det passer med, at der kan stå et af de fyrfadslys her. Det gør jo så lige, at det på en eller anden måde bliver en smule mere levende at se på. Men det var det, vi kom igennem i dag.
Så kortet kan jo bruges alt muligt andet end bare lige til Halloween. Altså grundkortet, og så kan I pynte med andre ting bagved. Men rigtig god fornøjelse. Vi ses en anden gang. Hej hej.